Det er bare ligesom sådan en kamp. Hand to hand. En selfies. Den går direkte tilbage til Brian. Ja, i Sao Paulo. Har du lyd på det der? Så skal vi tale pænt om mere mennesker. Så god, hvis man bare er fuldstændig opdraget med det her. Så prøver vi nogle gange, så skal vi nok gå helt løs. Det kan man tænke på kampen samtidig. Hvis når han sagde, værsgo, så kigger vi ind kun i går, så går det bare ind til lukket. Ja. Ja. Klaptræ, ja, det er for ingenting. Nej. Jeg synes, jeg hører sådan en uro om baggrunden. Det er, vi er snart klar til optaget. Man får ro på sættet. Det er godt, den er lamineret. Vi skal have ro på sættet. Torben, tag hjælp. Ja, tak. Hvis vi skal bruge dåselatter, så kan vi lægge din bagefter. Fint. Halvanden minut. Så er der halvanden minut til tak. Ja, okay. Så skal vi se, hvis vi gør noget. Klaptræ. Tak. Sine 66C, tag 1. Og værsgo igen. Du må gerne blæse lydmand om kul. Det regner ikke lige nu. Ikke her. Hold on. Det er helt to. In the heat. Øjeblik, nu skal jeg lige starte kamera så. Skal du så lige gøre igen? Vi har set et pole dance in the heat. Jeg kommer om og svinge mig i sang. In the heat of the pole. Ja, in the heat of the pole. Hvor skal du hen? Hvor er du valgt at lave? Vi kan have kamera flyttet. Så knyder hele produktionen på en gren, ikke? Nej, det er vanskeligt. Så knyder hele produktionen på en gren, ikke? Nej, det er vanskeligt. Hvad? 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 Det er den, du skal trække den der friste. Ellers er det super, og du synger flot igennem. Så, nu får vi betalt. Og Jan, hvis nu, du, når du kom her, Jan, hvis du ligesom har, jeg kan huske de sidste to linjer der, så fortsætter du bare med lala.